Mine damer og herrer, nu har jeg bedt Søren om at tage en virkelig latterlig hjelm på. Ja. Du ser så godt ud, Søren. Det skal lige siges, den her hjelm er til voksne mennesker normalt. Ja, men jeg synes, det er sådan noget. Det folk ikke ved, det er, at Mikkel har en skyggeside. Så handler der en lille smule. Ja, når det er, han planlægger de her ting her, så siger han, Søren skal også have sådan en mærkelig hjelm på og sådan noget undervejs. Ja. Det handler kun om én ting. Ja, det giver god mening, ikke? Fordi nu skal vi tale lidt om vores hjemmebyggede racerbil. Sara, du har været ude i den. Det er vildt med fart. Ja. Helt vildt. Ikke for meget, vel? Altså, du kan godt lide at køre stærkt og sådan noget racerbil. Jo, jeg kører vildt hurtigt på min cykel, selvfølgelig. Ja, okay, hvad? Med cykelhjelm og lygter og... Ja. Okay. Du har været ude i vores racerbil. Det gør jeg faktisk. Ja, okay, det er godt. Og Søren, vi har jo ikke nogen motor til vores racerbil, så derfor så opfinder vi en motor, som kan opnå den højst mulige topfart hver eneste fredag. Indtil videre tror jeg, rekorden er 31 km i timen. Ja, men man kan sige, vi løser nok ikke verdens transportproblemer med de her motorer. Altså, det gør vi ikke. Det må man sige. Og til den her gang, der var det måske særdeleshed åndssvagt. Men altså, på den anden side også meget sjovt. Den motor, som vi havde lavet, ja. Det var fire amerikanske fodboldspillere, som, hvordan skal jeg formulere det her på en pæn måde, der skulle takle ind i bag i den her bil her. De var ret store. Ja. Altså fra den side, som ikke er der, hvor forlygterne er. Nej. Ja. En pæn måde at sige det på. Dejligt. Ja. Mens der lige synker ind, så kan jeg fortælle til jer derude, seere, at I faktisk kan gætte på, hvor høj en hastighed Sara Grünewald, hun opnår med de her fire amerikanske fodboldspillere bag sig. Det foregår inde på TV2's Facebook, og der er selvfølgelig præmie blandt dem, der gætter rigtigt. Nå, skal vi så ikke lige se, hvordan det gik, da du var ude i vores hjemmebyggede racerbil sammen med amerikanske fodboldspillere? Du er eddermame ikke længere om for nye venner. Nej, er det ikke klart? Jeg har stadig ventet derude, og du ser dem lige om lidt igen. Kan vi ikke godt komme i gang? Kom nu. Ja. Kom nu. Sara, tusind tak, fordi du vil være med. Det vil jeg gerne. Ja, du skal simpelthen være testkører for os. Og i dag der skal du simpelthen skubbes eller takles af ikke bare én, men fire amerikanske fodboldspillere, som skal give den alt, hvad de har for at få dig op i fart her. Ja. Det er derfor, der er der blevet installeret tre taklepuder omme bag på bilen, som de kommer til at støde op i. Så tre, det er faktisk også det næste tal. Hvis du nu skulle prøve at gætte på, hvor meget fart tror du så, du kommer til at få på? 20. 20 km i timen? Ja. 20, det er altså det næste tal. Er du nogensinde blevet taklet sådan af fire fuldvoksne amerikanske fodboldspillere før? Heldigvis ikke. Er du nervøs for det? Altså, jeg er jo en lille spire Vibæk, og de er ret store, så jeg tror, der kommer noget smæk på, ikke? Altså, du klarer det nok. Det tror jeg helt sikkert nok. Det håber vi. Fint. Jeg går derned og venter på dig, og så ses vi om ikke så længe. Super. Hvordan var det? Hej, det var vildt. Jeg blev sådan helt forskrækket. Det gjorde du? Ja, det gjorde jeg lidt. Fedt. Var det sådan, du havde forventet? Ja. Altså, eller jeg var ret bange. Du blev bange? Og jeg blev også ret bange, da de skubbede til. De har jo mange kræfter, de drenge der. Ja. Du nåede jo ikke hele banen. Banen, du fik dog krydset 80 meter stregen. Ja. Så det næste tal, det bliver faktisk 81. Nu gættede du på 20 km i timen. Tror du, du kom over eller under der? Det virkede til at gå virkelig hurtigt, så jeg tror, jeg kom over. Over 20 km i timen. Det bliver spændende at se, hvad din topfart er. Nå. Ja. Vi fik altså trukket tre tal. Ja. 20, 81 og 3. Ja. 3 har vi allerede trukket, så det runder vi op til 4. Hvordan var det at se?
Ej, det var vildt sjovt. Altså, det var lige så sjovt at se det, som det var, da jeg var derude. Det slog du nakken. Det virkede, som om du fik sådan en ryg. Ej, jeg var ret forberedt. Altså, når du, de kom ind og skiftede tøj, da jeg var der. Nej, prøv at, de var så store, Mikkel. Og de, ham, den ene, han havde de der tatoveringer. Der, han mindede mig om en af de der store hunde, der står og savler inde i skolen. Jeg var virkelig ret bange. Altså, det er sjældent, at jeg tager mig selv i at tænke, hvad i alverden er det, jeg har sagt ja til, ikke? Men jeg synes, det var vildt sjovt. Det er godt. Ja. Vi har også sådan en rangliste her. Ja. Du gættede på, at din topfart var 20 km i timen. Ja. Hvordan har du det med konkurrence? Er du, er du konkurrence menneske? Altså, jeg vil gerne have slået dig de her gange. Ja, okay. Så du er en lille smule irriteret nu. Ja. Så må vi se, hvordan det gik jo. Ja. Jeg står her med det kort, hvor der står. Ja. Ja. Hvor meget du nåede op på? Du gættede på 20. Du nåede faktisk op på 25. Hej, hvor er det godt! Sådan her. Så det betyder faktisk, at hvis vi lige rykker lidt rundt på det her. Sådan. Bronze.